Nu bliver det spændende, om jeg kan få alt det her Halloween makeup af. Jeg starter med at tage de her sten af. De ryger ret nemt af. Sådan. Så tager jeg Garniers makeup fjerner, og jeg glemmer lige det sidste ud, som jeg har tilbage. Det er bare til at tage det værste rundt om øjnene. Selvom jeg ikke havde meget tilbage, så kommer det da godt af. Så tager jeg Mission Cleanser Foam. Og jeg tager rigeligt. Okay, den her, den kan slet ikke klare det her makeup, så må jeg lige prøve noget andet. Jeg skyller lige af at prøve noget. Efter jeg kom vand på, så er det faktisk blevet meget, meget bedre. Det meste kom af faktisk, efter jeg har brugt vand. Jeg prøver lige Anvendes makeup fjerner til det sidste om øjnene. Den tog faktisk det sidste rundt om øjnene, så det er jo rigtig godt. Til sidst tager jeg sådan en deep cleansing olie for at være sikker på, at det hele er gået af. Det her det er en af mine yndlingscleanser, for jeg ved bare, at det her det fungerer bare. Nu er jeg i hvert fald helt sikker på, at min hud er fuldstændig ren. Så det er bare at skylle det med vand bagefter. Når jeg vasker mit ansigt, så er det tid til skincare. Så tørrer jeg lige mit fjes med et håndklæde. Jeg starter med Ankerstjerns Superfood til hele mit ansigt. Og så en lipbalm. Og min yndlingsvippeolie, den er fra Dahl eller sådan noget. Den skal altså have fat i igen for den her. Jeg bruger den også til min... Så er jeg faktisk færdig. Jeg kan se, at jeg har en lille smule sort under øjnene, men det gør ikke noget. Det tænker det forsvinder. Jeg skal på arbejde, så jeg ved ikke helt, om jeg skal beholde de her 2 knolde eller ej. Skal jeg det?